Men nu må vi alle rytme. Højre, venstre, højre, venstre. 1, 2, hold nu rytme. Men det er sundt. Rytmisk drejer jorden rundt. Læg nu ved uden stop. Jorden danser aldrig op. Snart går det op, snart går det ned. Snart lige ud. Snart lige på sned. Ja, snart går det op. Snart går det ned. Netop, hvor man svømmer her. Og svømmer der. Her. Ja, her, her og der. Og et sekund. Og altid drejer jorden rundt. Bliv nu ved. Uden stop. Merlin, ja? Merlin. Hva? Jeg slugte en bille. Hvad gør det? Husk på, min dreng, du er en fisk. Brug dit instinkt. De sagde, jeg ikke havde noget instinkt. Ja. Sagde jeg det? Det kan være helt som ham. Men det vigtigste er, at du stiger mål. Det mål, du vil. Bliv ingen middelmådighed. Middelmådighed? Det er rigtigt. Brug nu den fornuft, du har. Og hold din hjerne kold og klar. Du afgør selv, hvad du bliver til. Sæt alting ind i livets spil. For vil man op på lykkens tind, så må man sætte alting ind. Har du da i dam, har du i vand, har du lukket i lejt og Lad os svømme en tur gennem det høje græs igen. Det kilder så sjovt. Det må de undskylde. Også for mig. Det sker så meget hvert sekund, så brug fornuften. Det er sådan, det gælder hele verden rundt. Aflever, slip.